Velkommen til N. Zahles Seminarieskole. Jeg hedder Sten Dahl og er skoleleder her. Børnehaveklassen er jo det, der ligesom starter året. Det er den rigtig festlige dag på året, hvor de nye børn de kommer til skole med deres forældre. Og vi har nu vedtaget, at vi møder dem med en rigtig flot flaggerlæ, hvor eleverne fra 1. klasse står med et dansk flag i hånden på trapperne og siger velkommen til dem. Så går de ind i vores gymnastiksal, hvor de sætter sig ned, og så bliver de modtaget af skolens ledere og de lærere, der skal have børnehaveklassen. Og så bliver de råbt op med navns nævnelse, og så derefter går de op i klassen og har en kort skoledag. Derudover så har vi det, vi kalder en sportsdag, som vi har indført de sidste par år. Den kaldes Saliaden, og er sådan en sportsdag, hvor hele skolen dyster på tværs af klasser med hinanden, og det foregår meget fredeligt. Fastelavn er altid noget, børnene glæder sig over, eller glæder sig til, og de er klædt ud alle sammen, og den fastelavn holdes her på skolen fra børnehaveklasse til og med den 4. klasse. Overordnet set, så mener vi, at det er utrolig vigtigt, at vi på Zahles Seminarieskole har et rigtig godt fagfagligt miljø, hvor eleverne lærer de fag eller sammenhæng mellem fagene, som er meget vigtige, så de kan afslutte godt og fornuftigt, så de kan få en ungdomsuddannelse. Men derudover, udover vi lægger vægt på det faglige miljø, så lægger vi også meget stor vægt på det kreative musiske miljø. Og det er jo derfor, vi så at sige har alle de tiltag og traditioner, som vi har på skolen. Vi har indført mange flere timer i en del af de kreative musiske fag, og vi har flere timer i for eksempel svømning, vi har flere timer i hjemkundskab, vi har musiktimer, lidt flere end de har andre steder, og vi har styrket billedkunst med udstillinger, som hele tiden kan få øje på, hvad det er, vi laver. Vi har tilført sløjt et år mere, vi har mange timer i håndarbejde, og på den måde synes vi, at det kreative og det musiske, man kan også kalde det kreative, musisk, praktiske område, fylder ret meget, og det betyder meget for os. Vi så at sige, at vi går på 2 ben, et fagfagligt ben og et kreativt musisk ben. Hvorfor fanden ville du hellere være hjemløs, end du var sammen med mig og mor? Mikkel, det her handler ikke om dig. Det handler om et valg, jeg har truffet for rigtig, rigtig lang tid siden. Du kan stadig nå at vælge igen, men det er ikke for sent. Du kan nå at få et helt normalt liv sammen med mig og mor. Du behøver ikke at være hjemløs. Mikkel, det her, det er mit liv nu. Du er kun 15, nu forstår det selvfølgelig ikke. Far, jeg har levet hele mit liv uden min far. Jeg har ikke kendt mig i 14 år. Har du ikke lyst til at lære mig igen? Det kan jeg kan stadig se det. Det er skide godt, ikke? Ja, det er skide godt, ikke? Så har vi vores meget traditionsrige juleafslutning, hvor vi først er her på skolen, så går vi over i Trinitatiskirken, hvor hele skolen er samlet i kirken, og der er flere hundrede forældre, der deltager også, og så er der en juleevangelium, der bliver så
fremsang af elever fra 3. til 4. klasse, og så bliver der sunget julesalmer, og vi ønsker hinanden en rigtig god jul. Derudover har vi jo andre musikting, der sker i løbet af året, men det er sådan tilfældigt, om vi er med i sangens dag, eller der er elever, der optræder for hinanden nede i gymnastiksalen, hvor de gerne, nogle elever fra 5. klasse, der har øvet sig lidt, så spiller de og synger for os alle sammen en morgen, eller der kan ske andre ting hen ad vejen i løbet af skolen. Vi har lært at veje, og plusse og læse, og minus. Matematik, og så dans og billedkunst har vi også sådan. Og så har vi i naturteknik har vi været dernede, og så har vi set sådan nogle dyr og 1000 ben, rigtig mange 1000 ben, som der er super så store. Og lært at sommerfugle, de æder, hvad hedder det? Ej, halvåbred. Hvad hedder det nu, Albert? Det er det der med sommerfuglene. Det der med, hvor de, insekter, de kan kun være insekter på et. Ja, det er hvis de puber. At de først kommer for et æg, og så en puppe, og så en larve, og så... Nej, et æg, larve, puppe og insekt. Ja. Sådan der. Og overgang. Og så har vi 10-overgang har vi også lært. Så var det bare de der to, så kan jeg ikke huske mere.